Jamen, for dem, som har været med før, så vil I jo vide, at det her det er en del af forløbet Danske Tradere med Succes, og det her webinar det er kun tilgængeligt for jer, for dem af jer, som er med i hele forløbet, også det lukkede forløb. Så vi har en lidt mindre sluttet kreds her i aften, men til gengæld er det så dem af jer, som er særlig interesseret i, hvordan man trader med succes. Og det er vi selvfølgelig rigtig glade for, at I vil være med til. I aften er også super spændende, fordi vi har besøg af Said Haber, helt fra den anden side af jorden, fra Bali. Og det er jo ham, som har udviklet den her indikator, som flere succesfulde tradere bruger, blandt andet Anders Dahl, som I sikkert også har stiftet bekendtskab med webinar, fordi han har nemlig været på her flere gange hos os på daytrader.dk. Og i dag så har vi jo så opfinderen af Pipnotic og også trader selv, nemlig Said Haber. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal kaste os ud i det. Og hvis det er sådan, at I har spørgsmål til ham undervejs, så skriver I dem bare i den lille boks, hvor jeg også skrev, at I kunne høre mig. Så stiller jeg dem videre til Sarit, hvis det lige passer ind i sammenhængen. I aften er jo, jeg tror det er, jeg kan lige huske nummeret af webinar, men vi har jo et par stykker mere, så jeg håber, at I hænger på også til de kommende webinarer. Vi har et blandt andet med Anders Dahl, hvor han også fortæller lidt mere om, hvordan han bruger indikatoren. Så hvis I ikke forstår alt, hvad I ser i aften, så kan I hægte jer på det webinar også og få en omgang til med den her Pipnotic indikator. Men med de ord, så vil jeg stille om til Sarit. Kan du høre mig, Sarit? Det kan jeg højt og tydeligt. Helt perfekt. Vil du tænde dit webcam? Det gør jeg. Og nu kan vi også se dig. Hejsa, du kan måske lige fortælle om, hvor du er henne, og hvad tid på dagen det er, fordi jeg ved, det er i hvert fald ikke i dagtimerne, så vidt jeg kan se. Nej, det er lidt småmørkt her i Indonesien. Det er klokken, klokken er to om morgenen, og jeg sidder i et sted, der hedder Mambal, som er 10 minutter sydvest fra en by, der hedder Ubud på Bali. Og det er her, jeg bor sammen med min familie. Vi er faktisk lige flyttet ind i vores nyt hus, som er stadig i proces. Det er sådan lidt en byggeplads, men vi er i huset. Vi har vand og strøm, som I kan se, og vi har internet. Så det er ganske dejligt, det hele. Ja, så skal du ikke tage det, så længe du har det. Jeg deler lige skærmen med dig, og så kan du gå i gang med præsentationen. Sådan der. Nu kan vi se, der står connected to go to webinar. Det er altså en god start. Og nu kan vi se din præsentation. Der ligger også noget ude i højre side. Det er måske meningen, at det fylder ikke det hele, men det kan du formentlig selv styre. Kan I sige det? Måske kan jeg lave lidt. Try for free, sådan der. Sådan, perfekt. Yeah. Jamen, så lukker jeg lige for mit eget webcam, og så kan du bare køre afsted. Super fint. Jamen, i dag skal vi tale lidt om en form for trading, der hedder supply and demand, udbud og efterspørgsel. Og der er en model, som jeg stiftede kendskab til tilbage i, jeg tror det var 2011 stykker, 10-11 stykker, der er mødt en rigtig fin herre, som hedder Chris Lorry. Og Chris Lorry og han fortalte mig sådan en masse om likviditet og bankerne og hvordan det hele det hænger sammen. Og det synes jeg var meget, meget interessant. Og på det tidspunkt så arbejdede jeg som sikkerhedskonsulent, og jeg sad primært inde hos banker. Så jeg havde rigtig meget eksponering til trading og institutional trading platform via mit arbejde. Men som tiden gik, så synes jeg, at interessen var større for trading, end det var for hacking og så. På et tidspunkt, så begyndte jeg at rykke lidt, eller en del over på trading i stedet for. Og i 2011 stykke, så åbnede jeg Pipnotic, hvor jeg begyndte at skrive nogle forskellige softwarepakker, som fokuserer på nogle ting, som jeg lærte fra Chris, men også fra nogle af de traders, som arbejdede på de her banker, som jeg arbejdede for. Og de talte meget om økonomi og liquidity distribution og sådan nogle ting, og det synes jeg var meget interessant, så jeg gik i gang med at programmere lidt software, og det var
super, super interessant, og det var en meget, meget lang rejse, og jeg var hen og røg ved alt muligt forskellige inden for teknisk analyse og supply, udbud og efterspørgsel. Det synes jeg var, det var noget, der hang fast. Så jeg udviklede noget software, som fokuserer på nogle helt specifikke ting i forhold til de price feeds, man får fra ens broker. Og det er genkendelse af nogle mønstre, som er meget sigende i forhold til, hvor større spekulanter eller banker køber og sælger i en marked. Og det var en længere proces, og det var utrolig meget trial and error. Jeg synes efterhånden, så begyndte det at give rigtig god mening og vise nogle fint resultater. Men jeg vil lige gennemgå ligesom modellen, og så vil vi snakke lidt om nogle af de detaljer omkring, hvad softwaren gør, og så kan jeg måske vise lidt eksempler på min terminal der, så det hele ligesom falder i hak, forhåbentlig. Men man har så planlagt meget. Så det er i bund og grund, det fortæller noget om en kamp, der foregår i en marked. Man har en mængde eller et eller andet, der er til salg, og så er det nogle folk, som vil gerne købe netop det, der er til salg. Og den her kamp er utrolig spændende, og det kan man faktisk godt se på en prisgraf, hvis man lægger mærke til det. For det, når man kigger på en prisgraf, vi smutter lige over på sådan en her, så kan det se utrolig forvirrende ud, fordi det foregår rigtig meget. Nogle gange går det op, og andre gange går det ned. Men hvis man fokuserer på de mest fundamentale ting, altså netop det, der foregår bagved, og ikke selve grafen, så kan man begynde at, så vil det hele begynde at give mening. Okay, så når vi går over på en ugentlig graf, eksempelvis, og priserne, de viser nogle højt niveauer, hvor prisen ligesom stikker af fra, og nogle lav priser, hvor prisen også stikker af fra, det er en rigtig god grund til, hvorfor prisen gik op hernedfra og ned heropfra. Ja, heropfra. Og det er utrolig spændende, hvis man er til den slags. Når jeg fortæller min kone, så synes jeg, at hun deler ikke min entusiasme, men det er meget interessant. Og det er meget, meget interessant, fordi nummer et, kan man bruge det til at forstå, hvad er det, der foregår i baggrunden. Man kan også bruge det til at tjene penge, til selve at handle. Og det synes jeg det er et fint udgangspunkt. Så jeg vil kigge meget hurtigt på, hvad det er for nogle ting, som jeg programmerer softwaren til at gøre. Og så kan vi gå ind og se, hvordan det ligesom figurerer på en graf. Og jeg bruger det her et værktøj. Jeg er meget visuel, så jeg kan godt lide at sige sådan noget i lidt forskellige farver og sådan. Så jeg har lavet det på den her måde. Jeg håber, det er ok, og det ikke forvirrer alt for meget. Men man har en zone, og en zone er simpelthen en meget attraktiv pris. Okay, så man har eksempelvis guld. Det talte Erik og mig kort om, og jeg har haft et par handler i guld her i dag. Folk vil gerne købe guld, og der er andre, der har guld. Så den kamp, som de to de har mellem hinanden, er meget interessant, og det er meget vigtigt. Okay, og så når der opstår en pris, en attraktiv pris for guld, så vil det altid være folk, som er villige til at købe det. Og når den her attraktive pris opstår, så når prisen begynder at stikke op, så vil det altid være andre, som er interesseret i at købe, men ikke var i stand til det. Så de her mønstre, som bliver skabt, når større institutioner eller større spekulanter begynder at købe, dem skal man kunne lære at aflæse på en graf. Og der er flere forskellige ting, som I skal kigge på. Softwaren fokuserer på at identificere nogle zoner, supply and demand zoner, som er meget attraktive, og det er nogle regler, som jeg har defineret, der ligesom forklarer lidt om, hvordan en zone er så attraktiv eller ej. Og det har noget at sige om, hvordan den forsvinder, ikke forsvinder, men den går opad eller nedad fra en zone. Okay? Og det kalder jeg for departure eller afgang. Okay? Og det her mønstre, det skal vise noget, som er meget stærk. Vi skal gerne se en ryg i pris, som er meget stærk.
Det vil sige, at det sker meget, det går meget opad eller nedad, og det skal helst ske ret hurtigt. Og hvis der opstår en gap, er det rigtig godt. Det er et tegn på, at der er så meget købekraft eller sælgekraft, at hvis vi fokuserer på købekraft, at prisen bliver nødt til at gap højere. Det vil sige, at det er ikke nok, at det, man ønsker at købe i forhold til dem, der køber det. Og så prisen, den ligesom gapper opad, og det er en rigtig, rigtig fin tegn. Og det virker måske lidt abstrakt, men jeg viser nogle eksempler lige om lidt. Og så har vi accumulate, distribute away. Okay, og så man har den attraktive pris, prisen stikker af, og så skulle den helst blive lidt væk. Okay, ligesom guld har gjort i dag. Guld har ligesom stukket af, og så har den ligesom akkumuleret højt op, altså på en høj en meget høj pris. Og det siger, at selvom prisen er høj, så er folk stadig villige til at betale den høje pris. Og det er en rigtig, rigtig fin tegn, og det viser, at hvis prisen så kommer tilbage, så er det en utrolig billig pris i forhold til den pris, hvor gulden var. Så har jeg noget her, hvor der står, what the zone accomplished, og det fortæller noget om market structure. Og market structure er simpelthen supply and support and resistance, og trendlinjer, og sådan nogle ting. Og hvis vi har en trendline, som går opad, og prisen bryder igennem trendline, det er meget vigtigt, og det skal man også lige være opmærksom på. Og softwaren fokuserer også på det, fordi når market structure begynder at bryde ned, så er det et tegn på, at vi har en skift i likviditeten mellem køberne og sælgerne. Okay. Så har vi noget, der hedder structure, og structure, der her fokuserer jeg meget på selve strukturen af de her zoner, som softwaren finder. Og den her struktur, det er simpelthen, jeg kan lige vise et eksempel, det er nok bedst, hvis jeg viser et eksempel, at vi går ind på timegraf. Okay, hvis vi kigger på det her som et eksempel, okay, det var departure, som vi talte om. Det er en meget, meget stærk departure. Prisen stak af, og den er ikke kommet tilbage. Okay, og det er den her stak af på grund af The Royal Bank of Scotland's rentebeslutning tidligere i dag. De valgte at hæve renten lidt, og det havde markedet ikke lige forventet. Og så fik man lige en ryg, det ser sådan ud. Okay, så det fortæller noget om den her det her niveau, det her prisniveau. Men fordi at det var data, der kom ud fra, så havde den mindre relevans. Men hvis vi kigger på den her bare som et visuelt eksempel, så kan vi se, at det var en meget, meget fint ryk opad. Okay, hvis vi går tilbage. Gaps, vi havde ikke nogen gaps. Accumulate away. Ja, det gjorde vi lidt her. Prisen stak af, og så var den i stand til at handle væk fra den her zone, som vi har tegnet hernede. Og what the zone accomplished, hvad var den i stand til at gøre? Det var i stand til at bryde igennem en daglig supply zone lige her. Så det fortæller meget om mængden af likviditeten nede i den her zone. Den var så stærk, at den var i stand til at ligesom fjerne al likviditeten i den her daglige zone heroppe. Okay, og så har vi noget om structure, og structuren fortæller noget om selve zonen hernede. Og her, hvis vi zoomer ind, kan vi se, at vi har nogle få bar. Prisen, her kan vi se, at markedet forventede nogle informationer fra den australiske centralbank vedrørende deres rente. Og det kan vi godt se her, altså markedet ventede og ventede og ventede, og så udkom de her positive nyheder, og så stak prisen af. Okay, så men lige her zone omfatter den her bar og den her bar. Okay, fordi den her bar og den her bar, de er i familie med hinanden, og det siger jeg, fordi at altså kroppen i den her bar ligger inden for rangen af den forrige bar, så de to, de hører sammen. Den her krop på den her bar, den ligger ikke inden for rangen af den her bar, så det er de to, som er i familie med hinanden, så de skaber strukturen for den her zone, okay? Og den ser meget fint ud, fordi vi har to bar, det er meget kort tid, og så stak prisen af.
Og hvis vi går tilbage til den her, vi kan sige, at vi vil helst se nogle barer eller zoner, som har barer med full bodies, altså fuld kroppe. Vi vil helst ikke se så mange wicks. Den her zone, det er mindre godt, fordi vi har wicks både for oven og for neden. Og en wick er mindre godt, fordi når vi har en wick, så skal lige se, hvordan jeg kan tage. Skal lige tage mine spectacles på. Ah, en helt ny verden. Okay. Vi kan se, når prisen laver sådan en bar i modsætning til sådan en bar, så er det noget, der foregår her. Når en bar ser sådan ud, så betyder det, at baren, eller prisen har gjort sådan her. Prisen kommer ind. Hvis vi har en open her, og vi har en close her, lad os se, det er den her bar. Så prisen åbnet, vi gik op, vi gik ned, op, ned, op, og så lukkede vi sikkert ved samme pris, så vi åbnede med. Og den her op og ned behavior, som I kan sige her, det er ikke så godt, fordi hvad er det, der foregår, når prisen går op og går ned, og går op og går ned? Det, der foregår, er, at likviditeten i pågældende område, det bliver fjernet. Okay, så hvis man tænker på de her zoner, som tillæggende med panikker. Anders, han var også ind på det her sidst, og det er en meget fint måde, hvorpå man kan forklare likviditet i de her zoner. Når prisen går op og ned og op og ned, så er det en gaffel, som stikker ned, så går den op, så går den ned igen, så skal gaflen lidt længere ned, og så ned igen, lidt længere ned, og det bliver ved og ved og ved. Og det, der foregår, er, at likviditeten forsvinder, simpelthen, når man ser sådan en bar som den her, det er ikke et godt tegn, og det fortæller, at likviditeten eller panikker på tallerkenen bliver blevet spist, så det er det ikke. Så prisen vil så søge et område, som er længere ned, den vil fortsætte længere ned under den her, fordi den er mere eller mindre væk. Når vi har en zone, der ser sådan ud, så er det mere, prisen kommer ned til det. Vi går ned, og vi går op, og så stikker vi af. Ned, candle, op, candle, og så stikker prisen af. Det er jo sådan set det, der foregår herinde. Og det giver det er meget, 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 meget bedre. Skal lige se. Erase all drawings. Boom. All right. Så det kan vi godt lide, en zone, der ser sådan ud. Jeg skal lige fjerne. Okay, super. All right, så structure, full bodies, vi vil helst se, altså maximum 6 bar i et område, og det betyder så, at hvis vi havde, det er faktisk ikke nogen god eksempel, fordi det er den nyheder, der har gjort det her, vi skal lige finde noget andet. Her. Okay, den her, den er fint. Okay, så her har vi et område, hvor vi havde en bar, to bar, så det var 2 bar her. Okay, og her var prisen i området i 2 perioder. Men hvis man kigger til venstre, så kan vi faktisk se, at vi var faktisk i området i meget længe tid. Men vi har bare flere forskellige familier i området. Vi har den her familie. Vi har den her familie, de 3 bar. Så har vi den, der er en familie, sig selv. Så har vi den her familie, og så har vi den her familie. Så er 1, 2, 3, 4, 5, 6 familier i det her område. Okay, så det er ret meget. Og det fortæller os noget om, at prisen har simpelthen været op og ned rigtig meget i det her område. Du kan se, hvad betyder familie? Ja, familie, det er en samling af en til flere bare. Så hvis vi går tilbage her, jeg taler meget om hernede, parents and children. Og det er sådan, jeg betegner de her zoner, de her slags zoner. Og en familie er simpelthen bare en samling af bar. Og så her kan vi se, at prisen var i området i ret lang tid, og så gik den op til
den øverste niveau i den her distribution zone, og så gik den nedad. Så når prisen går op på den her måde, så er det en pil, der peger på noget andet, den siger, kig her, en wick, der gør sådan her, det er en pil, der peger på noget. Så det er vores opgave at fokusere på det. Så hvis vi kigger herop, og vi fokuserer på, hvor prisen forlod fra, og prisen skulle hele vejen herop, hvor prisen faktisk forlod herop fra. Så det er her, vi skal fokusere på. Så vi tager en boks, vi tager hele området, og det er sådan, boksen ser ud. Okay, og vi bliver ved med at bruge den her eksempel, så vi kommer tilbage til det lige om lidt. Square eyes, det kommer jeg ind på lige om lidt. Clean breaks. Clean breaks, det er sådan en her, hvor man har, her har vi faktisk to zoner. Vi har den her zone, som er parent zone, og så har vi den her zone, som er et barn. Og jeg siger, at det er parent og forældre zone, fordi den her zone var skabt uafhængigt af andre zoner, og den her zone var skabt afhængigt af den her zone. Okay, så det, denne zone her blev skabt, fordi denne zone er til stede. Okay, og det var derfor, at prisen skulle helt herop, før den gik nedad. Okay, så parent, child. Og det kommer vi ind på senere. Og vi har en clean break. Så har vi den her, where has price not been? Og where has price not been? Det er typisk der, det er vigtigt, når vi fokuserer på, efter prisen har forladt en zone. Og vi kan se, at i den her zone lige her, prisen har faktisk været tilbage til forældrezone hertil. Så vi kan betragte den her zone som værende den absolut minimum pris, maximum pris, som man vil betale for den her, hvis man skal sælge. Så prisen forlod den her zone, parent zone gik ned og skabte et barn zone, og så forlod prisen der. Og så kom prisen op til child zone, som vi kan se her. Den testede, gik lidt længere ind igen. Vi har vores pandekage, den første pandekage blev spist her, den næste, og så tog den her ryk i prisen nogle flere pandekager, og så begynder mønstret at folde sig ud, og vi havde en hel del besøg på den her zone, og så gik prisen op til forældrezone og sad på den og akkumulerede i 1, 2, 3, 4, 5 perioder, og her kan vi også se, at vi har også en parent-child zone. Vi har den her, så har vi den her. Vi tager hele zonen her. Okay, fordi prisen fra den her forlod, vi akkumulerede, og vi kom tilbage til den her zone. Det er ikke nogen pæn zone, men vi forklarer det bare. Og så stak prisen af herfra. Okay, så det er the origin af den her ryk i pris. Okay, og så har vi en masse out of session behavior i pris lige her. Men den her, det var en meget fin eksempel på clean break, som vi har der, og price has not been, det er, når prisen stikker af fra en zone, så skal vi helst ikke have, at prisen kommer tilbage til den, før vi handler den. Det er utrolig vigtigt. Okay, og vi kan se, at prisen kom herned til, da zonen blev skabt, og så åbnede vi endnu en periode, og prisen var i færd med at ligesom køre sidelands, og så fik vi skabt en sellzone lige her. Okay, så det er den tætteste besøg på den her child zone, som vi har haft hidtil. Og så kom prisen op, og så begyndte den så småt at gå dybere og dybere og dybere og dybere, indtil den rammer de her parent og child zone, som vi kan se her. Så det er en fin departure her. Okay, super fint. Og så var det opposing liquidity. Det er så det næste. Hvad betyder opposing liquidity? Jamen, det betyder, at man har et område. Jeg kan lige tegne igen. Vi har et område her, som er interessant. Prisen kommer op til det.
Og så her rent historisk, så har vi endnu en zone herover. Og prisen er så stærk her, at den er i stand til at rykke igennem den her supply. Og det betyder, at den her bliver fjernet, og den er fjernet af køberne her. Så det vil sige, at det er mere likviditet hernede, end det var herop. Og det ved vi, fordi prisen var i stand til at rykke igennem det. Okay, det er også meget vigtigt. Og det er en af de krav, som jeg har programmeret ind i softwaren. Den skal helst ligesom fjerne et niveau, før den bliver kvalificeret. Og niveau kan være mange ting faktisk. Det kan være supply and demand. Det kan også være en low eller en høj. Okay, og prisen var i stand til at ligesom handle under de her lave priser fra den her zone, den her parent-child zone. Okay. Skal lige delete. Okay. Oops. Okay, cool. Så går vi tilbage her. Og så har vi, ja, vi havde opposing liquidity. Det var så de der zoner på den modsatte side af markedet. Så har vi highs and lows. Så har vi supply and demand at support and resistance. Og det er meget, meget vigtigt det her. Okay. Jeg forstår ikke helt, hvorfor det her barnniveau var så fornuftigt, og det var den. Og nu kan jeg godt sige, hvorfor. Og det var det, fordi at vi havde en meget fin zone her. Okay, vi havde market structure. Vi havde, som jeg talte om før, vi havde en høj, så prisen blev i stand til at lave en trendline her. Jeg tager ikke de her trendlines, når jeg handler. Jeg lægger bare mærke til, at de er det. Og da prisen forlod den her zone, så var det i stand til at bryde trendlinjen, fjerne supply her, også fjerne den her høj pris. Okay, og så da prisen kom tilbage, så vi respekt for den her zone rigtig, rigtig mange gange. Men prisen kom tilbage, vi testede den her, her, her og her. Men prisen var ikke i stand til at bryde igennem. Nej, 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 ja. Yeah. Okay, og når man kan sige ja til det, så er det super, super vigtigt. Og så skal man spørge sig selv, hvilket område var i stand til at fjerne det her område. Og det var det her område. Så det er lige præcis den her zone, som vi handler ved næste gang. Okay. Og i softwaren har jeg indbygget, jeg skal lige fjerne det hele igen, de her zoner, så de bliver fjernet. Når de bliver fjernet, så er de stadig synlige på grafen. Og det har det gjort med vilje, hvor vi kan sige, at den her zone, den er så blevet fjernet. Den blev fjernet af den her, bare gik opad. Og så når prisen kommer tilbage, så vil den typisk komme tilbage til den modsatte side af den her zone. Og det ser vi rigtig, rigtig mange gange. Vi kan også sige, at den her mikrozone, den blev testet, den holdt, den blev fjernet. Hvor kom prisen tilbage til? Lige præcis til bagsiden af den. Ja, det er også noget, man skal lægge mærke til. Okay, så supply and demand at support and resistance. Det var så det, vi lige så her, hvor vi havde supply and demand at support and resistance. I dette tilfælde var det support, supply, fik prisen til at handle under den her niveau. Det er super vigtigt. Og det er faktisk de bedste niveauer, man kan finde. Det er så dem, som er i stand til at få prisen til at handle forbi en support resistance, eller modsat supply and demand. Jeg håber ikke, det lyder lidt forvirrende der. Jeg kan godt lyde i mine egne ører, at det lyder lidt forvirrende. Det er jeg ked af, fordi det er faktisk ikke forvirrende overhovedet. Jeg er måske lidt dårlig til at formidle det, men stille endelig en masse spørgsmål. Jamen det er fuldt forståeligt. Jane, hun vil gerne vide, om man på en eller anden måde kan lave indikatoren lidt mere pædagogisk, altså så der måske er nogle pile eller nogle områder, hvor man skal handle og sådan noget, fordi det er som om, at der er de her firkanter, men man skal vide meget om hver enkelt firkant, før at det ligesom giver mening. Har du arbejdet med at gøre den mere pædagogisk måske? Jamen, den er faktisk ret pædagogisk. Jeg er bare, min konfiguration er ret støjende, men jeg kan
jeg kan fjerne det. Vi kan gøre det meget nemmere at forstå. Jeg gør det lynhurtigt, så det ser lidt mere enkelt ud. Jeg fjerner alle de her. Det er jo også noget, man selv kan gå ind og gøre, ikke sæt stille på settings og sådan noget. Så. Jo, det kan man helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Okay, så her kan man, det ser, det er noget helt andet nu. Det er noget helt andet. Og nu kan vi se, at vi har de her bokse, som er vigtige, som jeg kommer ind på lige om lidt, og så har vi en zone herop, som er, jeg vil betragte den her zone som testet. Den prisen kom tæt nok på den. Den vil herop, prisen rykker nedad, så hvis vi går tilbage, og vi forholder os til AD away, accumulate, distribute away. Okay, den her zone blev skat, prisen stak af, vi distributed away, det vil sige, at den var så stærk, at prisen kunne ikke komme tilbage. Det vil sige, at vi blev ved med at handle væk fra den her supply zone. Og så fortsatte den bare. Vi forsøgte at komme tilbage. Vi kom tilbage til sell zone, som er heroppe. Men vi kunne ikke. Og så blev prisen bare ved med at handle til lavere priser. Og så kom den tilbage. Og når vi har et forsøg på at komme op, så har vi fået skabt vores sell zone. Så det er faktisk den absolut billigste pris, som vi vil sælge til. Så når prisen er hernede og handle, så ved vi, at vi skal vente. Vi skal ikke gøre noget her. Vi skal vente, indtil prisen kommer altså mindst op til det her niveau. Og prisen kom op til det niveau. Vi fik skabt en lille mønster. Og så kom vi op til vores zone her. Og det var her, at prisen begyndte at ligesom bevæge sig væk fra. Okay. Ja. Det var godt. Og så har vi parents and children. Det har vi faktisk lidt talt om. Forældrezone, det er så dem, som bliver skabt uafhængigt af andre niveauer, som den her, det er faktisk en forældrezone. Det her, det er en base, det er en forældrezone. Her har vi en forældrezone her, forældrezone, barnzone, fordi den blev skabt som resultat af tilstedeværelsen af den. Child, fordi den blev skabt på grund af den her. Den er en child, fordi den blev skabt af den her. Det her er en child, fordi den blev skabt af den her. Så alt det her, det hænger sammen. Alle de her zoner, de hænger sammen. Men her har vi noget, som hænger også sammen med den her. Så det hele, altså alt hænger sammen, når man kigger på en graf. Du kan ikke kigge på en sving isoleret. Når man kigger på en sving isoleret, så kan man ikke træffe nogen beslutninger, fordi man ved jo ikke, man kender ikke historien, man kender ikke familiens historie. Så man bliver nødt til at ligesom læse dagbogen, hvis man kan sige det sådan. Og det gør man simpelthen ved at kigge på historiske pris, fordi det er en narrativ, der forklarer noget om kampen mellem køberne og sælgerne. Så man skal have hele historien med. Man kan ikke bare læse en afsnit i en bog og ligesom forvente, at man har fået hele historien med, fordi det har man jo ikke. Man bliver nødt til at læse hele historien. Og altså, det gør man. Betyder det så også, at man kun skal handle fra parent, eller må man også gerne handle fra child-zonerne? Jamen, det kommer an på, hvordan zonen ser ud. Lidt før skrev jeg noget om I-squares. En I-square, det er simpelthen en zone, som er, jeg skal lige se, om jeg kan finde noget. En I-square. Okay, en zone, som er I-square, simpelthen bare en firkant. Det ligner en firkant til mig, til året. Hvis vi kigger. Her har vi en I-square. Det er også et åndssvagt begreb, men det jeg leder efter, det er en zone, som ser firkantet ud, hvor prisen går opad, sidelands, og så opad. Super, super enkelt, hvordan den ser ud. Og den er meget nemt at spot. Og de her zoner, som er meget nemt at spot, vi har også en her, hvor prisen går op, sidelands, og så op. Det skaber en form for firkant, eller et mønster, som man kan genkende. Har vi nogle andre?
Ja, men det er softwarens opgave at finde de her zoner. Men nej, parents og children, det betyder noget, at et barn bliver skabt af en forælder. Og hvis vi går tilbage til det her, fordi at den her blev skabt, det betyder noget om likviditeten i området. Det betyder, at fordi prisen, vi tager en lidt, når prisen går op og kommer tilbage og kører sidelands og så går op, det betyder, at forældreniveauet ikke var stærkt nok til at få prisen til at stige. Og så blev det skabt endnu en zone her. Så her har vi parent. Så her har vi child. Okay, så de to tilsammen ligesom skaber zone. Der er mange supply and demand traders, som når de tegner dem, så vil de bokse hele området. Hey, sådan her, hvor vi tager barnet og forældrene med. Men jeg synes, man skal differentiere mellem de to, fordi typisk, når prisen kommer tilbage, så vil den teste barnet, og så vil den typisk gå tilbage til forældrene og reagere derfra. Og det gør det, fordi at når man kigger på altså origins, de der oprindelse. Det lyder så mærkeligt og forkert på dansk. Jeg er ked af. Min mund er fuld med engelske begreber. Og det, jeg oversætter lige on the fly. Jeg er ked af, hvis det lyder lidt fjollet. Men her, altså, vi har en origin her, ikke også? Altså, den her pris, den kom helt op til herfra. Ikke herfra. Okay, så vi skal fokusere på, hvor prisen skulle hende, før den var i stand til at rykke længere ned eller længere op. Okay, hvis vi kigger på det her eksempel lige her. Okay, vi har en pris, der stak helt af. Vi var i stand til at handle over det her niveau. Hvor skulle prisen til, for at dette kunne lade sig gøre? Hvor skulle prisen hen, ligesom for at facilitere så meget købekraft? Den skulle herned til. Hvis vi tegner en linje herfra. Det er ikke nogen god linje. Okay. Så vi har en zone her. Parent. Child. Okay. Prisen kom ned til barnet, som vi kiggede på her. Vi har en meget fin manageable reaktion der. Og så gik prisen lige igennem. Meget, meget kraftigt hen til forældren, altså hertil, og det var der, at prisen var i stand til at handle væk fra. Det er super vigtigt, at man træner året til at se, hvad det er for nogle zoner, det er vigtigt, og hvilke zoner ikke er vigtige. Fordi softwaren vil vise dig, at alle de zoner, den er kvalificeret, men det er vores opgave at sortere og lave en rigtig, altså en god sortering af de her zoner. Fordi det er ikke alle. Det virker. Den vil vise dig forældrezonen, den vil vise dig også børnezoner, men det er også, det bliver nødt til at differentiere mellem de to. Det er også sindssygt svært at programmere, skal jeg helst sige. Så jeg forsøger stadig at ligesom optimere tingene og få softwaren til at differentiere, og det kan den godt, men det kræver stadigvæk, at man forholder sig kritisk til det, der bliver vist. Det er meget, meget vigtigt. Alright, vi fortsætter bare. Parents and children, opposing liquidity. Så vi har afdækket de fleste af de her områder. Og der er også noget her, der hedder boxing. Og boxing er et begreb, som jeg bruger for at ligesom vise et meget vigtigt prisniveau. Og du kan se de her boxes her. Vi har en box her, vi har en blå en, og så har vi en rød en her. Blå betyder, at åben prisen er lavere end lukkeprisen. Og rød betyder det modsatte. Okay, og så når vi har en pris ryk på den her måde, lad mig lige scroll lidt, så vi kan
skal lige vise lidt. Jeg skal lige tegne. Okay, når vi har en origin, som vi talte om før, destination, prisen går herfra, så her op til. For dem, der købte hernede, det var en super fin discount price. Det var en meget, meget, meget billig pris. Jeg skrev B, fordi det var billigt. Men heroppe, det var godt nok, det var dyrt. Utrolig dyr pris. Så her vil man helst ikke købe. Det er også en dårlig forretning at købe til høje priser. Men man vil helst købe til billige priser. Men hvad nu, hvis man ikke er i stand til at købe hernede, fordi man mistede toget, og man vil heller ikke købe heroppe, hvad skal man så gøre? Men man kan vente indtil prisen når et niveau, som er mere attraktiv. Og typisk gør man det ved at lægge billigprisen sammen med den dyre pris, og dividere med to. Og så har vi den her pris. Og typisk vil det være et meget attraktivt pris. Undskyld mig. For at handle ved. Og det ser vi meget, meget ofte, at priser, de kommer tilbage til de der discount priser, eller i hvert fald average priser. Her har vi vi har gennemsnitsprisen her. Så G, discount, eller dyr, og så billig. Okay, så når prisen kommer hertil, så er det faktisk meget fint. Det er ikke så godt som det her. Det er meget billigt end det her. Men det er ligesom en fornuftig pris. Og vi kan typisk se, at det er her, at priserne de går tilbage til som det mindste. Når de stikker af på den her måde, som de har gjort på den her graf. Og det var det, som boxing fortæller noget om. Og det fede ved boxing, det er, at det tvinger en til at vente. Det tvinger en til at vente, og det tvinger også en til at fokusere på rigtig supply and demand, og ikke reaktioner til supply and demand. Og hvis jeg går tilbage til min liste her, ja, det viser, hvornår vi har discount priser, eller i hvert fald gennemsnitspriser for mellem en høj og en lav pris, så er vi også tvunget til at vente, så vi skal sidde på vores hænder. Fordi de fleste folk, det handler, de taber rigtig mange penge, og de taber typisk pengene, fordi de ikke er i stand til at vente, når de skal det. Og sådan en teknik som boxing, det tvinger dig til at vente. Så hvis prisen er heroppe, og jeg tænker, jeg vil gerne købe den, den er så høj, jeg tror, at den fortsætter opad. Det må jeg ikke. Hvorfor det? Fordi prisen skal mindst tilbage hertil, før jeg begynder at handle. Så hvis jeg har købt her, så har jeg simpelthen brudt min regel. Og det er ikke en god ting. Når man bruger ens handelsregler, så er det en skråplan, og det er virkelig, virkelig dårlig idé, så det skal man lade være med. Og det er svært, fordi vi er kun mennesker, og vi er ærgerlige over, at vi ikke fik købt hernede, og vi vil helst ikke købe herop, men vi er så ærgerlige over, at vi er mere ærgerlige over, at vi ikke fik købt hernede, end vi er, at prisen er herop, så vi satser, vi tænker, jeg køber sømme til den pris, fordi jeg tror, at den fortsætter opad, og jeg vil simpelthen bare gerne ind i markedet, fordi jeg vil gerne have lidt action, lidt underholdning. Så man køber her, og så oplever man så meget negativ psykiske storm, på grund af, at man købte sådan en høj pris. Og så når den kommer herned til, så ser vi, så begynder at reagere, det begynder nu at akkumulere på den her midterpris, som vi fik skabt, da prisen når hertil. Okay, og så det er en super dårlig idé. Og med boxing kan man kan visuelt se, hvornår man skal i gang med at handle. Og det skal man ikke her. Man kan se visuelt, jeg bliver nødt til at vente, indtil vi kommer herned til. Og her er det faktisk en handelse, man godt kunne ligesom manage sig ud af. Alright. Buy and sell side boxing også kan vise sig. Yeah. Jan har lige et spørgsmål, som jeg egentlig synes er ret relevant. Han spørger, om boxing kan bruges på alle tidszoner, og dertil vil jeg sige, lad os også spørge, kan Pipnotic bruges på alle tidszoner, eller er den bedst på de lange tidshorisonter, altså måske dagsgrafer? Ja, boxing kan bruges på alt. Det kan bruges på alt. Her ser vi det på en 4 timer graf, men det kan også bruges på 5 minutter graf,
Jeg flytter lige den her ind. Ja, den er i gang. Her har vi 5 minutters graf. Du kan se, den siger, at prisen er meget lav. Vi er helt tilbage til den her base, som vi kiggede på noget før. Er det en god idé at sælge nu? Ej, det er det i hvert fald ikke, så vi skal vente, indtil den kommer i hvert fald her op til, før vi gør noget som helst. Man kan også gøre det på minutgrafen. Ja, og den siger, at vi skal ikke sælge noget, vi skal ikke gøre noget som helst nu. Vi skal vente at sælge, hvis vi vil sælge, indtil prisen kommer tilbage til den her zone lige her. Og så på et eller andet tidspunkt, så vil det blive printet i en blå boks, og den her blå boks viser, hvornår man må i gang med at købe. Her skal vi vente med at købe, vi skal vente indtil det bliver skabt lidt market structure failure, altså hernede, og det er det ikke skabt endnu. Og vi kan også gå til den daglige graf, bare for at vise det, og så vil det også kunne bruges her. Her har vi 50%, den absolut højeste pris, man kan købe til, og så kommer prisen ned til det. Vi har en reaktion, og så gik den ned til, til buy zone lige her. Vi har en reaktion der, og så begyndte den ellers at gå længere og længere ned. Vi havde vores buy zone lige her, ved den her buy demand lige hernede. Okay. Så ja, du kan bruge det på hvilken som helst tidsgraf, og softwaren virker også på, på alle tidsgraf, fra månedlig ned til minutgraf. Okay. Ja, hvad har vi ellers? Så det er lidt ligesom, hvordan de her zone de bliver kvalificeret. Vi har kigget på boxing. Det er meget vigtigt. Vi har kigget på... Nu synes jeg, vi skal kigge lidt på de forskellige tidsgrafer, fordi de er utrolig vigtige. At være opmærksom på. Undskyld mig. Okay. Jeg får rigtig mange spørgsmål, som folk som skriver, som spørger, kan jeg bruge din software til et scalp? Og så siger jeg, svaret er selvfølgelig, du kan bruge det til hvad som helst, men det er en rigtig dårlig idé, at handle på de små tidsgrafer, uden at være opmærksom på, hvad det er, der foregår på den 4-timer-graf, eller den ugenlige, eller månedlige. Ja, månedlige er måske lige stor nok, men den daglige graf, det er så vigtigt at være opmærksom på. Og det er vigtigt, og jeg vil vise, hvorfor det er så vigtigt. Hvis jeg lige slår en template til. Okay, okay, lige hernede blev det skabt i en ugenlig efterspørgselsniveau. Jeg lukker lige den her. Okay, efterspørgselsniveau. Prisen var helt hernede. Den akkumulerede i mange dage. En uges tid sikkert. Og så gik den opad. Og den akkumulerede væk fra området, ligesom vi talte om før i quality checklist. Og den handlede til endnu højere priser. Og så kom den tilbage. Okay. Da prisen kom tilbage hertil, da den var Said, kan du høre mig? Så her, med mindre du kigger på, så er du ikke opmærksom på, eller uden graf, så er du ikke opmærksom lige her og nu i en ugenlig demand. Hvad betyder det? Det betyder, at prisen skal op. Og hvis man står på 5 minutters graf eller 15 minutters graf og forventer, at prisen skal nedad, så tager man virkelig, virkelig fejl. Og typisk vil prisen komme ned, og vi vil sige nogle utrolig kraftige ryk væk fra de her niveauer, fordi de er så kraftige. Vi kan se heroppe, vi fik skabt et niveau her, prisen kom op, bum, en gang, to gange. Så hvis man står her, hvor man forventer, at prisen går opad, fordi man kigger på en 5 minutters graf, og det ser meget ud som om, at vi skal sige høje priser, så tager man virkelig fejl. Man bliver simpelthen nødt til at forholde sig til de andre tidsgrafer. Og den daglige graf og den ugenlige graf er rigtig, rigtig god. Og hvis man handler på de meget små tidsgrafer, så kan man også bruge 4 timer, eller endda en times grafen. Det er meget, meget vigtigt, at man er opmærksom på. Selv når jeg handler på, hvad var det for en trade? Jeg havde en trade i sidste uge. Oh,
jeg kan ikke huske, hvad det var, men prisen var helt nede på en månedlig niveau, og jeg var inde på minutgrafen for at pinpoint min entry, men jeg var opmærksom på, at det var en månedlig niveau, selvom jeg valgte min entry på minutgrafen. Og fordelen ved det er, at man ved bare, at hvis vi kigger på det her som et eksempel, hvis vi er opmærksom på, at vi er oppe på ugenlig supply her, og prisen er heroppe, vi ved, at vi skal sælge, vi har en bias, så vi skal ikke købe, fordi det er en rigtig dårlig dag. Vi ved bare, at vi er oppe ved en ugenlig supply, så vi skal sælge. Så du går ind, og du går ind på minutgrafen, og du kan simpelthen se de her mønstre, som jeg står og fortæller om ligesom udfolde sig lige der, hvor prisen når op til den her firkant her. Og alle de mønstre, som I kan se her, og her, og her, de kan også ses på minutgrafen. Okay? Og du vil se dem, du vil se fortællingen folde sig ud lige herop, så vi kan se meget, meget tydeligt, at prisen skal nedad, selv på minutgrafen. Og det synes jeg er meget fint. Og grund til, at vi kan det, er fordi, at som min gamle mentor altid sagde, pris er fractal. Og I kender alle sammen de der fractals. Du ved, hvor man zoomer ind, og jo ligegyldigt, hvor meget man zoomer, så ser man det samme igen og igen og igen. Pris er fractal på samme måde, som det fint lille matematiske regnestykke, en fractal er. Og et mønster, som du kan se på en ugenlig graf, kan du også se på en tick chart. Fem tick chart. Det er faktisk helt utroligt, hvor kunstnerisk egentlig det er, men du kan se det samme. Så man skal være meget opmærksom på, hvor de store flows er, hvor likviditeten er. Fordi hvis du kigger på en ordrebog, okay, vi har, hvis vi bruger det her som et eksempel, vi har top of the book, bund, og så har vi folk herop, som er klar til at sælge, så jeg har rigtig mange sælger her, det er bare salgsordre. Og sælgerne, de bliver mindre, jo lavere prisen kommer, så vi sådan lidt færre her. Men køberne, de er så klar til at købe, når prisen er lav, men de er ikke så villige til at købe, når prisen begynder at gå opad. Okay, så det vi skal gøre, er, at vi skal vide, hvor vi befinder os relativt til de store flows. Så hvis du kigger på en ugenlig graf eller en daglig graf, jeg elsker ugenlig grafer, fordi det er de store muskler, de befinder sig på en ugenlig graf. Dem elsker jeg allermest, en ugenlig graf. Så jeg er altid klar over, hvor prisen er på ugenlig graf, inden jeg handler på selve 5-minutters graf, eller 1-minutters graf, hvis jeg vil det. Jeg vil gerne vide, hvor i ordrebogen er vi nu, er vi her lige nu. Og hvis jeg er her, så er jeg ikke så villig til at gøre noget som helst, fordi prisen kan både gå op, men det kan også gå ned. Jeg vil helst handle altså herop, hvis jeg skal sælge, og jeg vil helst handle hernede, hvis jeg skal købe. Hvorfor? Fordi jeg ved, når prisen er herop i den høje ende ordrebogen, så er sandsynligheden for, at prisen skal nedad højere, end hvis den skal opad. Og det samme gælder for bundordrebogen. Prisen, altså den største sandsynlighed for, at prisen går opad, end det vil nedad. Okay, så det er meget, meget vigtigt, at man er opmærksom på det. Og for at ligesom bringe software ind i det, softwaren kan vise de forskellige tidsgrafer på samme graf. Og hvis vi går herhen, og vi siger, okay, jeg vil gerne se Greater Peter Multipliers, det de gør, er, at de fortæller softwaren, jeg vil gerne kigge på zoner, som er 3, 4 og 5 gange større end den graf, jeg pt. Kigger på. Så hvis jeg går ned på minutgrafen, så vil den vise mig zoner, som er 1, 2, 3, 4 og 5 gange større end minutgrafen. Okay, så vi er hernede. Minutgrafen, vi har en 30 minuts demand zone hernede. Så hvis vi zoomer ud, så kan vi se hernede.
Vi kan sige, at vi har også en timegraf, så vi er på en minutgraf, men vi kan sige, at vi har en times udbud, nej, efterspørgsel, vi har blandet dem alt sammen på dansk, efterspørgselsniveau hernede. Det er så dejligt at vide, at vi har en hourly demand hernede, når vi sidder på minutgrafen, fordi så kan man bare gå ind, og man kan kigge på prisens opførsel, når den kommer hernede. Og jeg kan love det for, at man vil kunne se, at prisen bevæger sig hen i en time demand zone, når den kommer hernede, og du vil se tegn på det, når prisen begynder at rykke hernede. Og det er fantastisk information at have. Vi kan også, det er også måske lidt pervers på 1 minutters graf. Vi går ind på 5 minutter. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, så her kan vi se. Vi prøver 1, 2, 3, 4, 5. Okay, så her har vi ikke rigtig nogen zone her. Bliv ved, indtil vi ser noget lækkert. Nogle store, store kanoner. Jeg vil gerne sige nogle ugenlige eller månedlige zoner. Nej, det vil den ikke. Men det, jeg leder efter, er, det vi gerne ligesom understreger, er, at det giver så meget tillid til ens position, når vi kan sige, at vi har en zone, der ser sådan ud, og det er en ugenlig, så det er weekly, og vi er kommet ind på 15 minutters graf, og vi begynder at bevæge os herop. Det giver så meget tillid til den kort handel, som vi overvejer, når vi ved, at vi har, når vi ved, at vi er her i toppen af bogen, i modsætning til bunden eller midten. Det giver så meget tillid. Så man, altså det der med at handle der, det har også meget at gøre med, om man har tillid til ens egen evne til at træffe beslutninger i et miljø, som udvikler sig konstant. Det er faktisk, jeg kan huske en gang, da jeg boede i Danmark, jeg kan huske, at det var en uddannelse, det hed Kaospiloterne, og jeg synes bare, at det var det fedeste navn på en uddannelse. Jeg tænkte bare, man, jeg vil gerne være kaospilot. Det er sådan en, som kan navigere i komplet kaos. Det er så fedt, og det er præcis det, som en trader er. Vi er kaospiloter, fordi vi skal fokusere, og vi skal træffe beslutninger i miljøer, som er i konstant udvikling. Det er så svært, men når vi ved, at vi har rigtig store penge, der står klar til at sælge herop, og vi overvejer at købe, når hun skulle sælge her, så giver det meget, meget tillid til selve transaktionen. Okay, giver det mening? Jeg synes, det giver super meget mening. Kan du fortælle lidt om de der bokse igen? Altså den blå boks, det er der, hvor du ønsker at købe. Altså der er du i købsmode, og den røde boks, der er du i salgsmode. Er det rigtigt forstået? Det er fuldstændig rigtigt. Så når vi har en blå boks, og du kan ændre farven selvfølgelig. Når vi har en blå boks, så er det en opadgående prisstruktur. Når vi har en rød boks, så er det en nedadgående prisstruktur. Så et eksempelvis på lige præcis, hvad vi kan sige her og nu, det er, at vi lægger faktisk på salgszonen nu, så vi må ikke købe, vi vil ikke købe her og nu, vi skal vente indtil prisen kommer i hvert fald over den her streg. Okay, prisen kom op til stregen, og vi gik lidt over, og så gik vi ned igen. Og så herover, så har vi, der, hvis det her ikke eksisterede endnu, hvis det var den her, som var i gang med, at folk så ud, prisen gik opad, og så begyndte den så småt at komme ned. Vi kom ned til 50% zonen, og så begyndte vi faktisk at reagere. Vi begyndte faktisk at sige nogle skift i hvordan likviditeten ligesom bevæger sig mellem køberne og sælgerne i markedet. Det kan man godt se lige her. Og så har vi en meget stærk ryk ned til den her efterspørgselszone. Igen en lille zone, en meget tydelig ryk. Prisen gik ned til det, og så gik den opad.
og vi var i stand til at komme lidt over 50%, måske 60%, og det var der, at vi så prisen begynde at gå nedad. Så jeg er blå opad, rød nedad. Og den her streg, det er simpelthen bare for os. Hvad skal man bruge de 50% til? Er det fordi, man først kan begynde at sælge i rød zone, når den er over de 50%, eller hvordan reagerer du på det? Præcis, det er meningen, at man skal vente til at handle, indtil man er, som jeg tegnede før i den der bog, hvis jeg tegner det igen på det her, vi skal helst sælge her, købe her, og her i midten er faktisk, vi skal i hvert fald have noget, før vi begynder at købe, så vi skal ikke købe her. Det går sjældent godt. Du kan sige her, hvis vi tænker, jeg køber her, dårlig idé. Jeg køber her, dårlig idé. Man skal vente, indtil det giver mening at købe. Og vi ser helst, at de her zoner, de ligesom overlapper lidt med de her bokser. Og det gør de meget tit. Ikke altid, men meget tit. Men det man også kan gøre, hvis man vil have lidt flere informationer, jeg er i gang med at udvikle det her, det er, at man kan, du kan tage Fibonacci, så du kan se, hvor du er hen. Vi kan se her, at vi er 50%, 60%, 70%. Så prisen gik faktisk ned til cirka 70%, og det gør den meget, meget tit. Så vi går herop, og vi bruger Fibonacci igen. Jeg bruger ikke Fibonacci, fordi at jeg bruger den ikke i dens normale, på den normale, jeg bruger den til at vise, hvor langt hen vi er i de her bokser. Og her var 50%, og vi gik hen til 60%. Så vi skal mindst forbi 50% punktet, før vi begynder at vise interesse i et sælge, når prisen er rød her. Okay, yes. Det er min. Så vi har været i gang i en times tid, og det er jo det, vi har lovet. Er der noget, du mangler rent teknisk at forklare i indikatoren, synes du? Jeg kunne faktisk godt snakke i en 3 dages tid om indikatoren og hvordan det skal bruges, så jeg synes, okay. At vi kan lige så godt starte nu. Men hvis det er nogle presserende spørgsmål, så synes jeg, at vi kan tage dem, hvis det er tid til det. Det er dig, der bestemmer, ikke? Ja, hvad hedder det? Det er jo også sådan, at hvis man er medlem af de community inde på Pipnotic, så kan man jo også spørge dig der, og stille spørgsmål til de andre, der bruger indikatoren. Er det ikke rigtigt forstået? Det er rigtigt. Vi har en community med flere hundrede folk, også rigtig mange danske og svenske og nordmænd, så det er dejligt. Og derinde, så snakker vi lidt om forskellige ting, og hvis det er bøvl med softwaren, så tager jeg den alle. Vi har også en stor community med folk, som jeg har folk, som har brugt det i 5-6 år, og de bruger den, nogen bruger den faktisk bedre end jeg gør, så det er meget hjælp at få derinde. Okay, hvor meget, spørger René, hvor meget tid skal man sætte af, før man ligesom forstår det her til fulde og kan handle på det? Ja, det er ligesom alt nyt, så kræver det, at man sætter sig ind i tingene. Det er svært, altså trading er noget af det sværeste. Jeg sad med en, ja, jeg vil ikke fortælle nogen anekdote, men det er svært, og det tager tid, så man skal være tålmodig med sig selv, man skal også være god med sig selv, man skal ikke, jeg er dum, det kan man ikke bruge til noget. Det er svært, og det er nyt, og det er kompliceret, ligesom markedet er, og mit værktøj forsøger at ligesom vise nogle mere optimale handlingsniveauer, og det tager tid at lære, så man skal være tålmodig, og man skal være god på sig selv, og man skal investere noget tid i at lære, hvordan man bruger det, fordi det tager det. Og hvad så, når man ligesom har lært det, hvor meget tid kan man så bruge på at lægge tradesene og overvåge det her system? Ja, men jeg, da jeg flyttede til Asien, jeg var ikke så glad for at være Asian, fordi det asiatiske marked er noget helt andet end det europæiske. Så jeg rykkede op, så jeg kiggede kun på ugentlige og daglige grafer. Og jeg brugte en time om dagen sikkert på at lægge mine ordre ind. Men det er selvfølgelig efter mange års erfaring ved det, så jeg tror ikke, at man kan bare hoppe ind i
i det at gøre det samme. Det tager selvfølgelig tid at lære, hvordan man gør, men man skal, altså, som min, igen, min mentor, han sagde, man skal kigge på graferne, indtil øjnene bløder. Jeg kan huske, han sagde det til mig. Så sagde jeg, virkelig, skal mine øjne virkelig bløde, Chris? Nej, det skal de ikke, men forstår mig ret, du skal kigge på grafen, du skal bruge softwaren, indtil det bliver intuitivt, og det tager noget tid, fordi det er svært at forstå noget af det. Man skal ikke komme til det her og tro, fordi at man har min indikator, at du kan gå ud og bestille en Maserati næste dag. Sådan er det jo ikke. Trading, ligesom at være tømrer, eller skolelærer, eller læge, eller advokat, det tager tid at lære. Så det skal man huske. Det er ikke nogen get rich quick scheme, fordi det kunne ikke være længe fra sandheden faktisk. Men hvis man investerer tiden i det, så kan det være meget, meget givende form for erhverv. Ja, prøv at fortælle lidt mere om, hvad det har givet dig, altså at du trader. Det giver frihed, fordi før i tiden så solgte jeg min tid til konsulenthus, og jeg var ude at arbejde, så altså vores mest dyrebare råvare, hvis man kan kalde det sådan, det er vores tid. Det er det eneste, vi har med sikkerhed på jorden, det er vores tid. Og det gik op for mig, at hvorfor skal jeg sælge min tid til den højeste byde? Det gav ikke rigtig mening for mig, så jeg tænkte, jeg kan enten tjene flere penge, eller jeg kan forbruge mindre. Så jeg gjorde begge to. Vi solgte alle vores ting, vi solgte vores lejlighed, vi solgte alle vores ting, som var dyre, bil, væk med det. Alle de ting, som krævede vores penge, solgte vi, så vi havde meget, meget mindre forbrug. Og det er allerede i dag en rigtig, rigtig god start, fordi når man har færre omkostninger, så skal man arbejde mindre, og så kan man investere den ekstra tid, man har på at lære noget som trading. Men det har givet mig en masse frihed til at arbejde i haven, og udvikle på min software, og være sammen med min familie, og bygge et hus på Bali, som tager enormt meget tid, fordi folk aner ikke, hvad de laver. Alt i alt har du et bedre liv nu, end du havde, da du arbejdede 8-4. Er det rigtigt forstået? Helt sikkert. Uden tvivl. Okay, jamen, så Rik, med den udgang, så synes jeg, at jeg vil sige tusind tak. Det har, som altid, at være dig på, været interessant, og også nogle gange sådan lidt, ja, man skal lige holde ørerne på, øjnene på stilke, og holde godt fat i ørerne for at forstå det hele. Men jeg synes, det har været interessant, og jeg var faktisk ikke klar over den der lille feature med, at du kan sætte din software til at se boksene på andre timeframes samtidig. Det har jeg simpelthen ikke været opmærksom på, så det vil jeg da straks benytte mig af, for det er jo en kæmpe hjælp. Jamen, så du siger bare til, hvis du har brug for hjælp, det er meget fint. Jamen, alt i softwaren, det er dynamisk. Den er ikke fikseret på bestemte tidsgrafer. Den er dynamisk set på den måde, at den justeres alt efter, hvad det er for en, hvis du kigger på stocks, eller crypto, eller commodities, eller valuta, equities. Den er fuldstændig ligeglad med, hvad det er, det ligger under. Den kigger på dataene, og den tegner med det samme. Og den virker på stort set alt det, som broken har. Den virker på alt, som broken har. Fedt. Jamen, jeg kan se, der er flere. Line, hun skriver også, hun er tak for at få det hele forklaret på dansk. Det er nok fordi, at mange af de videoer, du har inde i Pygnostic, der taler du engelsk, så det er jo rart, at du også kan tale dansk, så du kan forklare det for et dansk publikum. Det er alt andet lige ofte nemmere, når man får det på modersmålet. Yes. Så tusind tak, og nu synes jeg også, at du fortjener at komme lidt i se, fordi klokken er jo mange der, hvor du er. Så vi vil sige tusind tak for det, Sarit, og jeg håber at kunne se dig igen en anden gang. Jamen selv tak, det var rigtig hyggeligt. Det var det. Ha' det godt. Tak lige måde. Hej med jer.